De unge er fremtiden, for at vi kan føre verden ind i en mere lige tid. Problemet med HIV og AIDS er, at når de unge bliver smittet, så bliver de jo syge, og så er de ikke i stand til at tage en uddannelse. Desuden giver de så derefter senere ved deres børn HIV og AIDS, hvis de så får dem, mens de er syge. Og så får alle de børn så taget mulighederne væk fra dem, før de overhovedet er blevet født. Hvis de så allerede har børn, efter de er blevet syge, så kan man risikere, at børnene bliver nødt til at få et arbejde, selvom de er alt for unge, fordi deres forældre er syge og ikke i stand til at tage sig af dem. Det her er relevant for os, da vi prøver at skabe mere lighed mellem befolkningen, hvilket jo ikke kan lykkes, hvis den her onde cirkel fortsætter. Og så sidder vi fast i et liberalt system, hvor dem, der er nede i bunden, ikke står en chance for at komme ud af det. Det vil gavne alle verdens lande, hvis uligheden i verden reduceres og udlignes. Uligheden i verden trykker allerede økonomisk rundt om i verdens lande. 6A-målene går ud på at stoppe og reducere spredningen af HIV/AIDS i år 2015. Sydafrika og Centralafrika er de 2 regioner, hvor AIDS og HIV er mest udbredt. 2,3 millioner er smittet og 1,6 millioner døde af sygdommen. 35,3 millioner mennesker omkring i verden lever med HIV, og som resultat er flere mennesker begyndt at modtage antiretroviral terapi, der holder dem længere i live. 210.000 børn døde af AIDS i år 2012, hvor 2015 døde der 320.000 børn, så man kan se, at tallet er faldet. En af grundene til, at så mange bliver smittet med HIV/AIDS, er på grund af manglende viden omkring sygdommen. Sygdommen kan smitte igennem ubeskyttet sex, og det er især gruppen mellem unge mennesker i alderen 15-24 år, man har gået efter, da det er dem, der dyrker mest ubeskyttet sex. De skal lære i en ung alder, hvor farligt ubeskyttet sex kan være, og det kan medføre til AIDS og HIV, før det er for sent. I Sub-Sahara er det den region, der er mest påvirket af HIV. Epidemien kun på 39% af unge og mænd og 28% af unge kvinder i alderen mellem 15 til 24 havde omfattende viden omkring HIV/AIDS. Procentdelen af kondombrugere lå kun omkring 57 og 37% blandt unge kvinder og mænd. Det var ikke de 95%, som United Nations General Assembly Special Session på HIV og AIDS i år 2001 havde håbet på. Det er totalt. Mit diagram viser mænd og kvinder i alderen omkring 15-24 i Sub-Sahara Afrika, der har omfattende viden omkring smittelse af AIDS og procentdelen af kondombrugere. Vi kan se, at procenten ikke er særlig høj. Kun 28% af kvinder har viden omkring AIDS, og kun 39% af mændene har viden omkring AIDS. Procentdelen af kvinder og mænd i alderen 15-24, der bruger kondom, ligger kun på 37 og 57. Og FN vil gerne have den op på 95%. Mål 6b går ud på at give universel adgang til HIV og AIDS medicin til alle dem, der har brug for det. Og i 2012 var der 9,5 millioner mennesker, der modtog behandling i udviklende lande. Og Sub-Sahara Afrika er en af de lande, der har haft mest brug for det og får mest behandling. Og hvis vi kigger på min tabel eller graf, det viser så antallet af folk, der modtager den her behandling i de her forskellige regioner fra årstal 2003 til 2015, men den stopper så ved 2012. Og ude i venstre side kan vi se antallet af folk, der modtager medicin og behandling, og det er så i millioner, og under så er det så årstallene, og vi kan se, at regionerne er opdelt i forskellige farver. Og så er der en rød streg, som indikerer målet for 2015. Vi kan se, at Sub-Saharan Afrika har størst behandlingsrate, og det skyldes også, at de har brug for det mest ud af alle de her lande, og derfor også kommer til at have mest i 2015, hvis målet går, som det går. Ja.
Tredje delmål er mål 6C, og det går ud på, at vi skal have halveret og påbegyndt en formindskning af tilfælde og situationer af malaria og HIV, AIDS og andre store eller alvorlige sygdomme. Gravide kvinder og børn samt unge er de mest udsatte. Omkring 3,4 mennesker er stadig udsatte for infektioner. Behandlingen imod malaria er blevet mere udbredt i form af behandlede myggenet, myggespray til indendørsbrug og forebyggende terapi, der forlænger HIV-AIDS-ramte menneskers levetid. I tilfælde af tuberkulose er globalt set faldet med 2% fra 2011 til 2012, og fra 1995 til 2012 er 56 millioner mennesker blevet behandlet, og 22 millioner reddet på grund af den intense strategi, som Stop TB Strategy indførte i 2006. Yes. Det diagram, jeg har valgt, viser proportionen af børn under 5 år, der sover under behandlet myggenet i udvalgte lande, som er inddelt i regioner i perioden 2010 til 2012, målt i procent. Og regionerne er inddelt efter Centralafrika, Østafrika, Sydafrika, Vestafrika og Sydøstasien. Og de her regioner er så inddelt i farver. Og i alle regioner er procenttallet af børn under 5, der sover under behandlet myggenet, steget markant. Overordnet set er der sket en forbedring i alle regioner, og procenten af børn under 5, som sover under myggenet, er især høj i region Østafrika. Også i Vestafrika er det samlede procenttal også steget meget. Der er flere indsamlinger til at støtte sager som den her. For eksempel var der i 2004 en kampagne kaldet Når mor mangler. Jeg mente, den skulle hjælpe kvinder med AIDS. Den samlede i alt 87 millioner kroner ind. Derudover er der flere organisationer, der også samler donationer ind dagligt. Blandt andet AIDS Research Alliance, hvor man altid kan donere penge til sagen. Er målet nået til 2015? Vores konklusion er, at de når ikke at bekæmpe HIV, AIDS og malaria og andre sygdomme til 2015, men de har formindsket de mennesker, der har det, og de har skabt mere behandling, fået mere medicin, så de er i hvert fald godt på vej, fordi der er en stor del af folk, der har brug for det, der har fået adgang til medicin, så de er i gang med at bane vejen frem til deres mål, men det vil nok ikke blive nået til 2015.